Jeg har fået lov til at runde af, og det gør jeg ved at lave Ignite på steroider, fordi normalt så er der jo de her 20 slides. I skal have 53 slides på 5 minutter. Så gem lige mobilen væk. Der er ikke tid til kattefotos og alt muligt andet, fordi så mister jeg lige 20 slides på den måde. Det, jeg vil fortælle jer om, det er min historie om, hvordan jeg kunne gå fra at veje 121, faktisk op på 125 på et tidspunkt, og så ende ud med at lave et lille løb på 100 km. Og det er lidt historien om, hvordan jeg tænker meget med, at det drejer sig om energi, og det er det, der er min historie i bund og grund her i aften. At for mig, der er dårlig energi, det er sådan noget, hvor vi ikke hjælper hinanden, det er, hvor vi ikke ser løsninger. Vi sørger ikke lige for at holde døren for kollegaen, eller den der travle bilist til at slippe ud om morgenen. Det er der, hvor vi ikke finder løsninger og er kreative. Og omvendt, når vi tænker god energi, så er det her, hvor vi netop kan gøre ting sammen, hvor vi kan rigtig mange ting, hvor vi kan løse ting, og hvor vi får hverdagen til at spille sammen. Og vi bestemmer jo et eller andet sted selv om, hvad for en af dem vi vil være. Er der nogen, der kender, der har prøvet at være både den ene og den anden på arbejde? Samtidig. Samtidig, da. Sådan. Og det, jeg lidt mener, det er bare, at I bestemmer jo et langt stykke vej, når man vil være den sådan lidt mutte, og man ligefrem er aggressiv, og man begynder at være glad, eller man ligefrem synes, nu i dag, der skal jeg vinde. Der er også nogen, der vælger at være lidt ligesom ham her. Det kan vi lige prøve i morgen, når I kommer på arbejde, og give den fuldstændig gas. Vi har bare et dilemma, der hedder, at vi som mennesker lider under det her med, at vi gerne, vi lever i hvert fald i en verden, hvor det skal gå hurtigere og hurtigere, 20% vækst, vi skal spare, vi skal udvikle alle de her ting. Vi glemmer bare lige, at vi selv som menneske er en meget, meget begrænset kapacitet, og vi simpelthen har en øvre grænse for, at vi kan, selvom vi hele tiden skal løbe hurtigere. Min egen historie omkring det her med begrebet energi, det er den her. Det er Leif her for 7 år siden. Der var den her gode, store basedirektør i en IT-virksomhed, hvor det hele synes det blev ret kørt. Det var stor succes og sådan nogle ting. Og der var masser af det hele, i hvert fald på madfronten. Der var lidt mindre søvn. Jeg så typisk 4-5 timer søvn. Ikke nødvendigvis høj kvalitet. Og fordi jeg havde den der dårlige balance i alt for meget mad, for lidt søvn, jamen så endte den ud med, at jeg faktisk meget hurtigt gik tør for energi. Og den her, det var jo altså ikke mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Det her, det var nok nærmere kl. 8, kl. 9, kl. 10, kl. 11, kl. 12. Så jeg lavede sådan en overlevelsesstrategi, der hed, at jeg blev nødt til at om morgenen starte ud med noget kaffe. Ikke fordi jeg synes, det smagte godt, men jeg simpelthen skulle kickstarte den. Så der fik man selvfølgelig noget frokost, og klokken blev 2, så skal vi have noget kage. Det kender I godt, det der med romkugler, ikke? Nede i kantinen. Så tager man lige 2. Hvordan har man så klokken 4? Ikke særlig godt. Hvordan løser man det? Æder 2 mere. Så om aftenen, så når jeg kom hjem, har stresset løst, så fik jeg så lige den der med en masse mad igen, og selvfølgelig skulle jeg også lige sørge for at have et glas vin, et rødvin eller 2. Problemet var jo bare, når så klokken blev 8, og jeg lige havde brændt det der mad, så skulle jeg lige ligge lidt ned. Hvad gjorde det så? Så faldt jeg selvfølgelig lige søvn til nyhederne, så blev klokken 11-12 stykker, fordi nu blev jeg vækket op af rødvinen, som skulle ud af kroppen. Og det betød, at jeg fik hele tiden den der dårlige rytme omkring søvn. Det her, det var det billede, jeg gerne vil se af mig selv. Den der succesfulde direktør, 50 mennesker, 250 millioner i omsætning, det kørte bare. Men det her var jo virkelighedsbilledet for mig. Og en af de ting, jeg virkelig ikke var særlig god til, det var at lytte til min krop, hvad for nogle signaler den sendte. Og nu bliver jeg måske en lille smule følsom, fordi det sidder stadig lidt i kroppen. Fordi en dag på kontoret, så lige pludselig, jeg havde et møde med 2 medarbejdere, sluttede mødet, og så fik jeg det så dårligt, så I tror, at jeg blev blødt af kampsvede på 2 minutter. Går hen for at prøve at lukke døren, og styrter sig i gulvet. Fordi jeg har lige tabt 2, ikke lige, fordi det var et blødende mavesår over længere tid. Men jeg havde faktisk mistet næsten 2 liter blod. Og nu er vi jo et sted, hvor de har forstand på den slags. Hvis man mister 2 liter blod, så er man blod, så er man næsten ved at dø. Så jeg fik jo ikke kun et vink med en vognstang, jeg fik faktisk den her vognstang i hovedet. Heldigvis så fik jeg løst, og så var jeg også så heldig at møde en, der hed Chris McDonalds, ikke på hospitalet, han kom faktisk ud i firmaet. Og jeg var så, kan man sige, det var virkelig en gave for livet, jeg fik af Chris, fordi jeg fik lov til at være med, der hed Chris på vægten. Og det gjorde, at Chris han hjalp mig fra at gå og se sådan her ud, til at se sådan her ud. Og det, der er det vilde med det her billede her, det er faktisk, der er kun 4,5 måneder mellem de her 2 billeder. Så når man ryger ind i Chris' kogemaskine, så sker der noget. Jeg tabte næsten 40 kilo på det der første halvår. Og efter det der halvår, så skulle jeg selvfølgelig lige pludselig have en lille ny udfordring, fordi det her kørte altså et helt år. Så jeg tog en lille løbetur. Jeg synes, jeg skulle udfordre mig selv lidt. Og jeg havde faktisk prøvet at løbe 37 km, så jeg tænkte, det der med en maraton for mit vedkommende, det var ikke nogen udfordring. Så jeg synes, jeg skulle have en lille løbetur. Så jeg løb op langs, ind fra Østerbro, op forbi, Helsingør. Man skal nemlig lidt længere end Helsingør. Man skal op sådan 1,5 km før Hornbæk, og så retur igen.
Og det blev en vild, vild rejse for mig, fordi det blev mit punktum for et helt fantastisk oplevelse sammen med Chris. Her der kommer jeg mål indbydet fitness.dk, efter at have løbet i 13,5 timer, inklusive lidt pauser og lidt tv-optagelser. Og så kan man sige, hvad i verden kan I bruge det her til? Jamen, der er én klar moral, fordi I skal lige huske, ham her fyren heroppe, han vejede 125 kilo et år forinden og kunne ikke løbe 500 meter. Og moralen er jo selvfølgelig én væsentlig ting, den er, vi kan så meget mere, end vi går og tror som mennesker. Det er helt vildt, hvad vi kan, hvis vi vel og mærke balancerer vores energi, for det er det, der også er prisen, der betaler for det her. Jeg havde masser af energi i min krop, så 125 kilo tung direktør. Jeg brugte den bare overhovedet ikke rigtigt. Jeg havde ikke balancen. Jeg sørgede for at kun nærmest at være i overlevelse eller udbrændt hele tiden, i stedet for at sørge for at køre mellem, at jeg performede og restituerede. Fordi selv den sejeste har altså stadig brug for restitution. Og det er i hvert fald en af moralen, der hedder, sørg nu for at bruge den der sofa ordentligt. Sørg for at bruge den, så virker det også meget bedre det her. Virker det her, så jeg står og fortæller om nu? Det virker lige så meget, som I vil. Det her det er en tidligere deltager på kursus. Ej. Det virker lige så meget, som I vil. Det er kun et spørgsmål om at vælge at gøre nogle ting. For der er nemlig også noget, der kan forhindre os. Og det er den her fidus her. Er der nogen, der har en idé om, hvad det her ligner? Min chef, det er godt bud. Nogen, der har en svigermor. Kæresten, på en god dag. Det er ingen af delene. Det er noget, der er i alle sammen, fordi det her det er det, jeg kalder for hverdagsmonstret. Det er den, der gør, at I har spildt hele aften, hvis I gør følgen i morgen tidlig. I stopper på samme tidspunkt, I sætter samme plade på, kører rillen. Nu ved jeg godt, at I har fri i morgen. Nogle af jer i hvert fald. Men normalvis, så sker der bare det der med, lige pludselig, så bliver det fredag klokken, den her 4, og hvad er vi så egentlig nået? Det er, slå nu det der hverdagsmonster lidt ihjel. Det er så vigtigt at komme ud af den her rytme med, fordi det er det, der forhindrer, at vi er os i at udvikle os. Når I nu har slået det her hverdagsmonster lidt ihjel, hvad skal I så bruge al den her nye energi til? Jeg synes det, I skal prøve at tænke på det som værende. I stedet for at undertrykke den energi og bruge den på en forkert måde, så slip nu det potentiale fri. Og nej, I skal ikke ud og løbe 100 km i morgen. Det er slet ikke det ud efter. Tværtimod, så tror jeg netop, I skal prøve at gå efter at få en eller anden fornuftig balance i de her ting. Men mest af alt, så skal I gøre det, fordi I skal bruge den her energi til at være noget for andre mennesker. Også jer selv. Og skal udfordre jer selv. Spring lidt ud i det. Prøv nogle ting. Og så vil jeg runde af med en opfordring her med det her kinesiske ordsprog ved at sige, husk nu, snak, koger ikke ris. Den kan I lige tænke lidt over. Og så slide nummer 52, fordi det er vi allerede ved nu. Det er, fordi jeg har fået at vide, at hvis man viser den her form, så får man lidt bedre, hvad hedder det, vurdering af ens indlæg. Så tak for i aften, og kom godt hjem.